Skal du have noget buffe? Det lyder da dejligt. Mm. Hvad laver du? Skulle jeg ikke have noget guf? Jo, jeg har købt kage. Nå, det er det, du... Ja. Nej. Jeg tror, min kære har dårlig mave. Ej, Frank, kan du komme og se? Ja. Ja, buha. Det ser helt forkert ud, det der. Ja, det er nogen lort. Buha. Jeg tror, det er vist, at det skal tjekkes. Ej, det kan ikke være katten, det der. Det der er en ganske normal lort. For en kat? Ja, det tror jeg. Det lugter da i hvert fald... ja, den lugter, men... så ikke, det er ganske almindelig afføring. Glædelig jul. En pisk. Mange tak, Piver. Ej, hvor er den fin. Den er lækker. Den er helt vildt lækker. Skal vi ikke have noget risalemang? Jo. Så kan du se lidt på den imens. Dejlig leder. Jeg har lige ramt en vandflaske på første hug. Den er helt vildt lækker. Ti. Den er helt vildt lækker. Ej, hvor den er fantastisk. Så er der risalemang. Det er dejligt med noget risalemang. Ja. Hvorfor er du en skæg? Bare en side. Så det får hun kan være med i julestemningen. Så det... Ja. Det var da en god idé. Ja, det... altså, det bliver dejligt, at hun er med i julestemningen. Så, yes. Så... Skal vi have noget risalemang? Lad os det. Ja. Men jeg har så et lille problem her, det er fordi Frank står ikke på listen. Jamen det er fordi han er for grim. For grinden? Vi bliver nødt til at holde en standard her. Det skal ikke passe, han er da pisse. Det er det. ikke, og sådan noget. Ja, men han er stadig for grim. Men det skal da længe siden, var du skulle have glemt at være så lege. Har du ikke? Jeg laver da stadig flere damer, end du gør. Jamen, hvad gør vi? Jeg kan ikke komme ind, du er for grim. Hvad er problemet, Kasper? Jamen, det er fordi, at vi har Bent herovre, der står og siger, at du er grim. Hvad er det for noget pænt? Jamen, du er for grim. Vi bliver nødt til at have en standard her. Jamen, du har lige lukket Jesper Borten igen. Han er noget grimmere, end jeg er. Nej, det er faktisk noget pænere, end du er. Det må jeg nok sige, Bent. Jamen, du er for grim. Og det er definitivt. Så jeg er ked af det, Frank. Hvad foregår der her? Hvad? Ej, hvad er det? Er det dig, Mia? Frank, Hvad har du lavet? Nej, Frank! Vi har et stykke Nej. papir! Hvad er det, han gør? Hvad? Ronja. Hvad? Prøv lige at stikke en finger i hånden på hende. Hvad? Prøv lige at stikke en finger i hånden på hende. Nej.
Jo, hun er fucking lederlig. Tror du, hun er interesseret i det? Jeg gør det nu. Skynd dig. Vil du have et blowjob, Frank? Nej, tak. Jeg har kæreste. Er du interesseret i at få en finger over hun? Din clown